invitere så mange som muligt med ud, fordi det her, det skal være et inddragende projekt. Det er ikke noget med, at der skal være vandtætte skotter imellem skoven og lokalområdet. Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Her til morgen skal vi fejre, at fra årsskiftet, der overtager fonden SEF et mere end 90 hektar stort område i Tved, og planen er blandt andet at opføre et stort skov- og biodiversitetsområde. Og til at fortælle meget mere om det, har jeg fået besøg i studiet af Jens Christian Lundholt, der er administrerende direktør hos SEF. Det har du været siden februar. Godmorgen og velkommen til. Godmorgen. Tak. Og så en, som mange nok kender, har været på mange gange her i radioen, Daniela Schmidt. Du er virksomhedsaktivist. Sydfyns sejeste jobtitel. Godmorgen og tak for det. Og grunden til, at jeg er så glad for, at I er kommet på besøg her til morgen, det er jo fordi, at fra årsskiftet overtager I et stort område ude i Tved, men det er faktisk i dag, kan man sige, at startskuddet egentlig går, for det i dag har det første dialogmøde med naboerne. Jens Christian, hvorfor er det, I som et elselskab vil jeg gå ind og købe sådan et stort grønt område? Jamen det gør vi jo blandt andet, fordi at vores selskab er sat op omkring en fond, der har en formålsparagraf, der er rationel anvendelse af energi og forebyggelse af klimaforandringer. Så derfor passer det godt ned i den måde, vores virksomhed er skruet sammen på. Og vi synes faktisk også, at vi som energiselskab har et ansvar, og måske endda et endnu større ansvar end andre virksomheder, til at løfte den her opgave med reel handling. Så vi forsøger på at sætte handling bagved nogle ønsker, vi har haft i meget lang tid om at komme længere på bæredygtighed og biodiversitet. Hvis man har købt nyt hus eller ny lejlighed for nylig, så ved man godt, det er sådan en ret omstændig proces. Jeg tænker, det er nok ikke nemmere at købe en hel skov. Det er jo altså et helt års værk, der ligger ind i forberedelsen af det her. Kan du ikke fortælle lidt om processen? Jo, det kan du tro. Og tak for det spørgsmål, fordi det er nemlig en stor opgave. Men vi har gået med tankerne længe, og så for over et års tid siden, der entrerede vi, vi valgte simpelthen, hvilken samarbejdspartner ville vi have med, fordi vi skal have noget rådgivning undervejs. Og så gik den store screening af matrikelkort ellers i gang. Fordi det er svært at finde et sted, hvor man både må rejse skov og samtidig er bynært. Fordi det vi jo gerne vil, det er både at lave et projekt, der tilgodeser naturen selvfølgelig, men også mennesker. Vi vil rigtig gerne være med til at bygge broen, så natur og mennesker igen kommer på bedre fod med hinanden. Og hvad har I haft i hovedet, når I sad og kiggede på kortene? Altså, ud af det skulle være bynært, hvad har sådan haft indflydelse på valget? Jamen, nu har vi jo været så privilegeret, at det er et økologisk landbrug, vi overtager fra Majbrit og Karl Kamp ude på Forhave Gård. Men egentlig var tanken, at vi gerne ville finde et konventionelt dyrket landbrug, fordi et af de bærende principper for vores skovprojekt er grundvandssikring. I dag er hver anden danske drikkevandsboring jo fyldt med pesticider desværre, så hvis vi skulle have maksimal effekt af en omlægning, så kunne det være oplagt at finde konventionelt dyrket landbrugsjord. Men jeg ved, at de nuværende ejere har tækket på det, der hedder, jo, men hvis I nu ikke havde købt det, så ville det jo være gået fra at være økologisk til konventionelt, så man kan sige, at gevinsten er der stadig, så man måske ikke lige skriver det i bogen. Ikke? Fuldstændig rigtigt. Lige om lidt skal vi tale meget mere om de konkrete planer, for det er altså først til årsskiftet, at SEF overtager jorden, men der er masser af planer, og ideen er altså, at det skal være et område, som du og jeg kan få glæde af. Hele Sydfyns Radio. Her til morgen, der handler det om SEF-fonden, der ved nytår overtager mere end 90 hektar i Tved. Jeg besøger i studiet af Daniela Schmidt, der er virksomhedsaktivist hos SEF, og så Jens Christian Lundholt, den nye administrerende direktør. Og det er jo i dag, kan man sige, selvom vi først overtager det her til nytår, så er det jo i dag, det starter, fordi hvis man skal, det ved man også, når man flytter ind i en ny lejlighed eller et nyt hus, hvis man skal komme godt fra start, så gælder det om at have et godt forhold til naboerne. Og ideen med det hele er jo, at det er et område, vi alle sammen skal få glæde af. Så der er faktisk nabomøde i eftermiddag. Det er der. Ingen mennesker er en ø, og det er der heller ikke nogen virksomheder, der er. Og det har vi valgt at omfavne, at vi hører til i det sydfynske lokalområde. Og nu hører vi i den grad også til ude i Tved. Og det synes vi er oplagt at anerkende ved at invitere vores naboer ind til et ægte inddragende dialogmøde i eftermiddag. Jeg tror, at det er sådan, vi kommer bedst afsted. I starter jo ikke fra scratch, fordi der har jo været økologisk gård, det vil sige, at der er allerede nu en masse ting, så selvom der selvfølgelig går noget tid, før skoven begynder at rejse sig, og man får glæde af det, så bliver der mulighed for, altså der er et udkigstårn og sådan noget allerede, ikke? Nej, jeg tror, han sagde et udkigspunkt. Ja. Jamen, det er jo rigtigt. Altså, som sagt, vi har jo ikke, der er ingen planer, der er mejslet i sten endnu. Vi har ikke nogen flotte plancher, vi har ikke noget, vi kan tage frem, som er et koncept
til nogen. Fordi det er rigtigt, der er noget, vi rider på bølgen af, men nu skal vi sammen med lokalområdet se, hvad kunne være oplagte seværdigheder fra begyndelsen, hvor vi kan begynde at inddrage flere mennesker. Og det er noget, det kan sige, der er sådan lidt svært ved store projekter, det her med, at når det bliver sådan noget, hvor man samskaber det, så kan man ikke bare vise et billede og sige, sådan, det er det her, vi laver, for du være med, fordi det tager form, mens man laver det. Ja. Men det, vi kan tale om, det er jo det der med, altså, hvad ønsket er, hvad planen er, hvad skal det kunne, altså hvad skal det bruges til? Jamen, vi ønsker os i virkeligheden et bredt biodiversitet og sådan et nærhedsområde mellem natur og mennesker. Så det bliver noget både med vandrestier og shelterpladser og alt muligt andet, hvad man nu ellers kan forestille sig, der kan passe ind i projektet, som jo ikke er skrevet endnu. Men vi ønsker os i bund og grund faktisk, at det skal være så besøgt, som det overhovedet er muligt i forhold til det projekt, vi ender med derude. Så meget mulighed som overhovedet, som folk har lyst til at komme, så er det åbent. Ja, for det bliver sådan en balancegang, fordi når der skal være vild natur, så er der jo også dyr, og det skal jo også have lov at være der i fred, så det bliver sådan en balancegang mellem at få lov at passe sig selv, men at vi andre også får glæde af det. At det er blevet sådan en stor grund, var faktisk ikke planen, men nogle gange, så er man nødt til at slå til, når muligheden er der, og det var det, de gjorde hos Sef-fonden. Hør meget mere lige efter den seneste fra Sebak og fra Aske Pot Musicalen. Det her er Diablo, hele Sydfyns Radio. Og her til morgen fejrer vi, at fonden SEF altså fra nytår overtager et mere end 90 hektar stort område i Tved. Jeg besøger studiet af Jens Christian Lundholdt, administrerende direktør, og Daniela Schmidt, der er virksomhedsaktivist. Og ideen, for det er jo noget, jeg taler om i lang tid. Jeg kan huske, når vi har været til den årlige elektriske dag på SEF, så har du jo vist rundt og altså vist de områder, I forvejen har oppe på Forborgvej. Ideen var måske ikke ligefrem at købe 90 hektar, men nogle gange sker der noget, og så... Jeg kan ikke fortælle, fordi I var på jagt efter noget, men ikke helt så stort, vel? Ja, det er rigtigt. Altså, det er rigtigt også, som du siger, det er jo vores fond, altså, som har lavet det her køb. Og det foregår på den måde, at vi laver en indstilling til fonden. Og i første omgang var det først et område på 35-50 hektar. Og når man så screener sådan et område, så var vi så privilegeret, at der faktisk at Forhavegård dukkede op, men det var jo langt større end det, vi havde behov for. Men der var faktisk også nogle andre, som kunne være interesseret i den anden halvdel, så at sige. Men de faldt fra. Og så blev gode råd jo efterhånden dyre, fordi der er langt mellem snapsene i forhold til sådan nogle matrikler og ejendomme, som kunne leve op både til, at man må rejse skov, men som også var bynære. Og så blev vi nødt til at lave en ny indstilling. Og det kom vi heldigvis i mål med. Men jeg tænker, det gør jo også, altså, at der er mulighed for at finde på ting senere. Det her med, at lige nu kan man lave det her biodiversitetsområde på de 35 hektar, men så er der også mulighed for at tænke. Og det behøver man jo ikke beslutte nu, men Jens Christian, altså, hvis du lige skal tænke højt, altså, det kunne være alt muligt, man kunne lave på de her steder områder. Jamen, det kunne det bestemt, og derfor har vi også sagt, at der er ikke nogen begrænsninger for os derude. Det kommer ind på, hvad der dukker op af gode muligheder, også i samarbejde med lokalområdet og andre partnere derude. Det vi bare har sagt, det er, at vi holder det åbent, og indtil at vi har en plan, så sørger vi for, at det bliver drevet videre på samme god måde, som det er blevet før. Så det skal i den periode der holdes på i samme stand, som Karl og Majbrit har gjort indtil nu. Det er i eftermiddag, I har møde med naboerne. Det er til januar, at SEF-fonden overtager. Hvornår tror du, vi alle os i området får glæde af det, kan komme ud og se det første gang? Jamen, jeg håber da, at vi, når det er, vi skal ud og stikke spader i jorden i det nye år, så håber jeg da i den grad, at vi kommer til at kunne invitere så mange som muligt med ud. Fordi det her, det skal være et inddragende projekt. Det er ikke noget med, at der skal være vandtætte skotter imellem skoven og lokalområdet. Så i det nye år, der håber jeg at se rigtig mange mennesker med os derude og plante en masse træer. Det ser vi frem til, og det er altså fra januar, at SEF-fonden overtager det mere end 90 hektar store område i Tved. Jens Christian og Daniela, tusind tak, fordi I kom og fortalte mere. Så må vi bare få tiden til at gå hurtigt, så det kan blive januar. Tak for det. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.